Når jeg kommer med nogle ting til ham, så kommer han med alle tingene til mig. Så når vi så går ud af en diskussion, så er det faktisk mig, der har problemer. Så de ting, som jeg egentlig godt ville have haft, han skulle lave om på, eller i hvert fald få forståelse for, jeg synes var rigtig såret mig, eller gjorde mig rigtig ked af det, så blev det vendt til, at det var mig, der har problemer igen. Christian, han har med at sende beskeder. Nogle gange så er det sådan nogle, jeg hader dig, du er det ene og det andet. Andre gange så skriver han, at jeg elsker dig at komme tilbage, og du er kvinden i mit liv. Og han spørger en gang imellem, om der er noget galt. Hvis jeg er sådan en hvor jeg så siger, at jeg har det ikke særlig godt. Og så løber han med at sige, jamen, vi har det godt, vi skændes. Og så siger jeg, men vi snakker også heller ikke sammen. Men vi skændes ikke, det kan han så stå væk på. Han skifter fuldstændig. Nogle gange så er jeg bare den største spasser, der kan gå på 2 ben, og ja. I Middelfart bor Line alene med sine 2 børn. Men lige nu sover den nyfødte Martin middagslur, og 4-årige Maria er i børnehave, så Line har tid til at ordne alt det huslige. Det har været helt fantastisk at komme hjem med Martin. Og det har været helt fantastisk at kunne have både Martin og Maria hjemme sammen de første par dage, hvor vi bare kunne lære hinanden at kende. Det er noget helt andet end på hotellet på sygehuset. Herhjemme der foregår det jo meget mere rolige omgivelser. Jeg kunne også mærke på Martin, at han blev meget mere rolig, efter vi kom hjem. Og der ikke var så mange mennesker, og alt det der har bare været dejligt at være herhjemme. Lige nu, der rydder jeg lige lidt af Marias værelse op og får lagt et rent lag på. Normalt er det noget, hun hjælper med. Vi plejer at rydde værelset op om fredagen, eller fredag morgen eller torsdag eftermiddag.